Jeg søgte jobbet som konsulent ved Black Swan Fashion, fordi jeg havde lyst til at gøre noget for mig selv. Jeg havde lyst til at tjene lidt ekstra penge. Fordi jeg er en modefreak, og fordi jeg elsker noget med tøj, og jeg elsker at komme ud blandt andre. Jeg faldt faktisk bare over Black Swan på Facebook, som sådan en tilfældighed, og så var jeg inde og lure på tøjet. Så havde jeg faktisk lyst til at købe sådan halvdelen af webshoppen, og så tænkte jeg, at hvis jeg havde lyst til det, så var der nok flere, der havde det. Jobbet indebærer at komme ud og skal sælge en fed kollektion. Vi starter med kick-off, hvor vi kommer og henter kollektionen og får en masse gode tips og tricks fra Janne og Sabine. At komme til kick-off, det er jo sådan lidt ligesom juleaften. Ej, det er lidt bedre, ikke også? Man går der og glæder sig og laver en masse forestillinger og lever altid op til de forestillinger, man har. Højdepunktet for min sæson er jo selvfølgelig kick-off, eller det er sådan første skridt, hvor man sådan har haft en hvileperiode fra forrige sæson, og så kan man godt mærke, når man begynder at bygge op og lave nye partyaftaler, og så piker det lidt nu her med kick-off, og så er mine næste 3 uger egentlig fyldt ud. De første 3-4 uger går det rigtig stærkt. Jeg plejer at sige, at jeg pusser min svaneferie, og så letter jeg bare mod himlen, og så flyver jeg derudad. Jeg har en masse kunder, som venter, som ikke kan vente til at holde åbent hus. Og ja, så skal jeg ud til alle mine fantastiske kunder og give dem det, de gerne vil have. Så går ugerne jo med at holde nogle fede parties og have en god dialog med mine værtinder. Og nogle gange er der også noget logistik i det, og lige hjælpe med at få hævet de sidste gæster i et land, og det synes jeg også er spændende. Det fedeste ved jobbet, det er at komme ud til kunderne og vise det her tøj, og så bare det at være en del af den her svaneflok. Det er smadret sjovt, og det giver sådan et godt kick at være ude, og et helt andet indspark i forhold til det, jeg laver til daglig. Jamen det giver mig en masse, altså jeg ser det sådan lidt af mine 3 eksklusive uger med Black Swan. Det er bare sådan en intensiv tøsehygge, og det kan ikke være federe. Altså det supplerer også min indtægt, som man selvfølgelig heller ikke skal underkende, men det er lysten, der driver værket, det er rigtig skægt. Hjemme med mig, der bliver den løn, jeg får, ikke brugt til leverpostejsmadder. Det bliver brugt til forkælelse. Det er et fantastisk job, og nogle gange har man næsten lyst til, at det kun var det, man lavede. Altså, vi er jo lidt ligesom sådan en svaneflok. Og når de nye ællinger så kommer, så tager vi os af dem og har dem med, så vi lige kan give dem en rigtig god start. Så det er sådan en lille familie.